Skal vi ikke gøre det? Skal vi ikke gøre det? Nu skal I høre, i november, der havde min forestilling Revolut Hvad for noget premiere. Den er lige blevet nævnt som en af de 5 største sceneoplevelser i Aarhus i 2012. Og nu skal den på turné, og den skal ud og spille for en masse dejlige unge mennesker i alderen 14 til 18 år. På folkeskoler, gymnasier, efterskoler og højskoler og alle mulige andre steder. Og i den forbindelse, der skal laves noget undervisningsmateriale, som både skal ligge online, men også med trykkes i sådan en fin, god, gammel, klassisk hardcopy. Men det koster en forfærdelig masse penge, og dem har vi ikke. Og nu håber vi, at der sidder nogen ude bag skærmen et eller andet sted, som kan se, at kvaliteten af den her video ikke ligefrem fordrer, at vi har råd til det her undervisningsmateriale i den her helt vildt fantastiske forestilling, som handler om det arabiske forår. Så vi håber lidt, der er nogen derude, der kunne tænke sig at bidrage. Og det er jo, altså, hvis I støtter lidt, så støtter vi lidt. Det kan I se senere på siden. Man får både en bog, hvis man giver lidt, og man kan da gå så langt, at man faktisk kan få hele vores forestilling ud at spille for sig selv. Hvis, man kan bare være en person hjemme i sin stue, hvis man virkelig vil gå large. Men ellers så spiller vi helt op til 80 mennesker. Men jeg håber, der er nogen, der kunne tænke sig at støtte undervisningsmateriale til den her helt fantastiske forestilling. Revolut Hvad for noget? Og ja, og hvis ikke, så er det også okay.